Herr Bongisen, nu vil jeg give dig yderligere planer om, hvordan du skal dræbe ham. Du kommer hen til ham for at sige god kamp, som man altid gør før sådan en landskamp. Og når du går hen, får du gemt sværdet i mønsen, så han ikke kan se det. Og lige når du er på vej tilbage, så han lige kan se det, så tager du det frem, og du halshugger ham. Forstået? Ja. Godt. Nu vil jeg hente min gode mand, herr Jespersen, til at finde ham. Herr Jespersen! Ja, konge! Du har ordren her, finde stikkeren, så jeg vil have, at du løber ud af derude og finder ham lige nu. Ja, konge! Og så må vi håbe, at han snart kommer tilbage. Du kan godt gå her, Bongisen. Farvel, konge. Jeg håber, at han bliver træt og myrdet. Men nu skal vi jo pause! Jeg håber snart, at herr Jespersen kommer tilbage med den uske stikker. Herr Jespersen, goddag! Og stikker! Kom med ham, herr Jespersen. Hvorfor har vi stikket over min datter? Sig noget! Du skal på din landskamp med herr Bongisen, den bedste ridder af alle tider. Og jeg lover, at du skal dø. Det er på det her vand. Du skal ydmyges. Før ham væk. Nu er videoen pause! Her, stikker. Her er din hest. Gå nu derover med den og gør den klar. Herr Bongisen, kom her. Ja, kan du huske planen? Meget vel. Godt. Du ved, jeg stiller lige din hest klar, så den ser mere troligt ud. Og jeg har sværet om bag. Godt. Meget vel, hest. Tiden er inde. Du er klar. Gå derover. Jeg ønsker dig held og lykke med kampen. Han prøvede at dræbe mig. Hvad? Hvad har du gjort ved ham? Han flyder. Herr Bongisen, er du okay? Herr Bongisen er død. Hvilken grusomhed. I prøvede at dræbe mig. Hvem? Hvem er du? Og hvor kommer du fra? Jeg ved, du ikke er en helt almindelig en. Mit navn er Karl Stang. Jeg kommer fra fremtiden. Fremtiden? Ja. Hvordan er du endt her? Kig på mig. Hvordan er du endt her? Jeg har bygget en tidsmaskine. Tidsmaskine? Ja. Kan man så rejse i tiden? Nej. No. Du skal kraftedeme ikke grine med mig. Ved du, hvad den her den er til? Nej, hvad er det? Det er en slåsejlsmaskine. Hjælp! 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 Herr Jespersen! Hjælp!